Bare lige bunden hen her. Ja. Ja. Yep. Har du en mere, ja? Yes. Thank you.
Dækker lidt af for ham der også, så han ikke pludselig er en med... God bold, mand. Øj! Thank you.
Kirke. Det er lækkert, Kirke. Han vil godt skubbe den. Bliv med, bliv med. Ja, det er også det. Kom. Bare tag det, Kirke. Kirke, så er det. Dybde, Abdo. Abdo, dybde. Dybde løs. Kom, han er kørt. Godt, det er udmærket. Godt arbejde, Abdo. Rigtig, Kirke. Så er luften, Kirke. Så er der bare på. Ja, det er luft. Der er optur for ham i dag. Man skal stå det rigtige sted, jo. Det er stærkt, Josef. William. Lækker. Hold, Josef. Jeg har ikke fået bolden. Det er det, vi skal fælde i os.
Det er lækkert, Rikker. Ja, det er lækkert, Abdo. Det er godt, Bill. Kom igen, Josef. Vel spiller. Hvad siger du? Thank you.
Fatty, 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 fatty! Albert, Albert, videre! Kom ind og stå derinde, kom ind og stå rigtigt og potten ind, kom! Ja, bare kør med! Valde, prøv bare! Eller Valdemar, Valdemar! Jo, prøv bare at komme med, prøv bare at komme med! Og de ligger over i bagrummet, men ikke alt for langt over, vel? Altså, prøv at slå den over i bagrummet der! Ind og pres på, kom! Ind og pres på, kom! Albert, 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 bare videre, ikke også da? Den er overstået, ikke også? Rikard, anden boldene. Come get it!
Hjælp ham! Klasse!
Karsten. Over og bakke op derovre. Hey, William! Hvor er det tid, at skyld dig? Det er lækkert! Lækkert, Valle! Ja. Præcis, Jacob. Du står rigtig fint. Kom, det handler din mand nu. Tættere på, Jacob. Lidt tættere. Stop. Ikke så tæt. Det er fint. Kom nu. Hold bunden! Ja, Tom, ikke også? Husk lige bolden ind i banen. Vi sætter på spil, ikke også? Kom igen, Ali. Vi presser, Ali. Ali, vi presser. Vi giver ikke op hurtigt. Kom, William. Du er ikke så langt op. Hænger ned. Er det ikke hånd på, eller? Hvad snakker? Kom! Det er okay, Valle, det er glimrende. Du er ikke nu. Skal vi lige afvente og se, hvad...
We'll be right back.
Du skal ligge inden for 2 meter af ham, ikke? Og så skal du tage dig på ham. Hvad? Nej. Valde. Men Valde har en anden, så skal du selvfølgelig skubbe ned som kant, ikke? Så må vi kommunikere, det er det, jeg snakker om. Snak med en anden. Come, Luke, man!
kom. Kom, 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 kom. Godt, Rekard. Godt spil, slip den nu. Glimrende, mand. Kom så. Glimrende, Rekard. God bold. Godt spil. Løkman. Vær klar igen. Løkman, vær klar. Den kommer til dig. Løkman. Skal du falde din så? Kom, falde din så. Kom nu. Kom her, Gabi. Gabi. Gabi, du skal være længere tilbage nu. Vi har mistet bolden jo. Det er fint, Gabi. Det er firmerne der. Løkman! Står der. Ikke gå tilbage. Det er nemmere for dig. Kom nu, Hom! Løkman, vær klar! Vær klar! Bold! Stik ham! Stik ham nu! Kom igen, kom igen! William, sæt ind i går. Få sparket til, William. Kom igen! Ja tak. Batteri! Bare spil ham! Lille ryg! Ham til løb! Ham til løb! Ham til løb! Så bakker du af på ham, Kirke, kom! Hans Alim! Offside, man. Offside. Ja, godt set, dommer. Kom, Gabi, ud. Kom, Gabi, ud. Lad ligge, William. Lad det mig, lad det ligge. Lad det ligge, Valdemar. Kom, Bersom. Er du klar, Bersom? Godt, så går du. Hvad
Hør, Valmer! Hør, Valmer!
kan da op få, de ligger mand dernede. Kan du gå lidt, Gabi? Vi presser ham, kom! Vi skal tilbage! Kom igen, drenge! Prøv at snakke med ham, stille for at råbe! Kom! Gabi, vi skal ned og stå. Der står mange hernede, ikke? Drenge, vi skal vente det her bold, jo! Lad os se jer her!
nu, William, du ligger for langt frem. Kom nu, William! Rækker hjælp ham nu, mand! Ja, sådan det her, William, så var du der. Hold bunden! Lidt og ryg, lidt og ryg!
Ind og bakke af på Persson. Kom, Albert, så bakker du af, Gabby. Kom ned og bakke af på Albert. Hey, hey, kom. Kom så, kom. Kom, Gabi, i ham! Kom, næste, næste! Rekord. Du er nødt til at holde hernede nu. Yeah.
Abdi. Kom her, Abdi. Kom her, Abdi. Længere frem, Abdi, kom. Kom her, Gabi. Gabi. Længere frem. Det kommer, kom, kom. Det er nemmere for dig, kom. Det kommer. Come here!
det der, de så rimmerne løs. Kom, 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 Josef, kom, Josef! Kom, Albert, kom, Albert. Lasse, Josef! Albert, fald. Nu skal du falde nu. Fald, kom. Kom igen, kom igen. Lasse, Josef. Og op med den nu, igen. Løb, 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 løb. Fald nu. Kom igen, løb, kom igen. Kig på bolden! Rikke! Kig på bolden! Gør det bare, Kirke! Ja, det er i orden! Det er glimrende, Kirke! Jeg troede, at de der bolden var med. Norm! Er du lærte ordentligt, hva'? Nå, klarer du det? Videre, Abdo, videre, Abdo. Hey! Det er defensive command, jo! Hvordan går det? Kom, Valentin!
Nej, det er dig, der flytter dem, så det. Du skal have rosen. Ja, jeg har hurtigt til. Jeg har fundet, at du har på ham. Kom, tag den. Værsind, kom, værsind, kom, værsind! Det er første gang, ja. Fald lige, Josef. Rejse kænger, kom. Josef, fald lige, fald lige. Støv, kom du støv frem, kom! Det må det. Åh, William, altså. Stop op, du! Det er også i orden op, du. Sars ro. Hey, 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 Esben, Esben. Jeg skal lige have et Sars ro. Skal lige have et Sars ro, ikke? Jo, det er tak for, ja, tak for opbakningen. Lækker.